Hej, jeg hedder Kurt Damgaard Nielsen, og vi driver Kalvi Ridecenter her på Djursland. Og vi driver et sted med primært dressurheste og omkring wellness, det vil sige vandløbebånd og koldtvandsbag, som vi bruger dels til genoptræning af heste og i forbindelse med skader ordineret af dyrlæger og forsikringsselskaber. Og det, vi lægger en stor ære i på stedet her, det er, at vi holder det rent og pænt, og der er nogle rigtig gode forhold til hestefolkene, som kommer, og vores kunder. Og det, der støder os lidt sådan i dagligdagen, det er, at vi møder rotter, som vi ikke rigtig synes passer ind i stedet her. Så det vil vi jo gøre alt for at få bekæmpet med de midler, der nu er til rådighed. Så. Ja, der er så kommet et helt nyt middel til rådighed til at bekæmpe rotter, som hedder Selontra. Og I kan lige se, de ser sådan ud hernede i bøtten. Jeg tager lige en op. Sådan en lille pakke her på 20 gram. Noget af det bedste ved den, det er, at det er den mest velsmagende rottegift, der nogensinde er udviklet. Rotterne er tosset med det. Så det er nemt at få dem til at æde det. Og det er jo forudsætningen for, at rottemiddel det kan virke. Mm. Det næste det er, at der er et andet aktivt stof i, end det, som vi har brugt de sidste 50 år. Det her det er kulcalciferol, som er et nyt aktivt stof med en ny virkemåde. Og rotterne de spiser cirka halvdelen af sådan en blok her. Og det gør de lynhurtigt, fordi det smager så godt. Og så i løbet af 24 timer, så holder de op med at røre på sig. De holder op med at indtage føde. Og dermed kan den næste generation i hierarkiet komme til, og på den måde så får man ret hurtigt bekæmpelse af det. Rotterne dør i løbet af 2-4 døgn af det. Det er lige noget for os, det her. Ja. Men når man nu har så nye bygninger som her, hvor der er så meget orden, hvor kommer rotterne fra? Jamen, de kommer jo fra skoven, der primært ligger ved siden af, og ja. En frugtplantage på den anden side. Så der er jo nok af muligheder for rotten i hvert fald, fordi der er foderbrætter rundt omkring, som jægerne sætter ud. Og, så der er masser af rotter i området. Ikke? Så. Ja, så Når vi får en opgave, så kan vi allerede, inden vi tager ud på opgaven, vurdere ud fra satellitfotos, hvor vi vil placere kasserne henne. Og det er vurderet, at her på lokaliteten vil vi placere 12 kasser, og den første vil vi allerede placere her på indgangen til Heste Wellness, som I kan se bagved mig. Jeg har så valgt at placere kassen her langs væggen, hvor rotterne de som regel kommer løbende, og det her nye produkt vil jeg så placere 6 blokke af i sådan en kasse her, og det er på spyd. BASF. We create chemistry.